Godt. Vi lægger ud. Jeg skulle sige på foreningens vegne, at der er gløgg og æbleskiver i baren. Og der er mange af dem. Og der er ikke snaps i gløggen, tror jeg ikke. Vi bliver tre navne i aften, men vi har fået et afbud for et navn, så har vi fået et andet navn, som vi også er glade for at komme. Og jeg hedder Jørgen T., og vi ligger ud, og lige efter os, så kommer Mark Hjort. Og så, som det tredje navn, er det Brøndshoved og Jensen. Så det går stille og roligt, og I må godt hoppe på bord og stole, hvis I har lyst, og så kommer I måske i fjernsynet også. Det er Middelfart Lokal TV, der laver en optagelse i aften. Det er vi da glade for. Optager du nu? Kvinde lige pludselig frem på skærmen med nogle stridende øjne. Jeg tænker på Inger Støjberg for eksempel. De stridende øjne. Hvad er det mund hun siger? Du spørger ikke, for du er lige glad. Så længe der er kaffe og hjemmevæld. Du har ikke meget at frygte i din humors isolerede ensomhed. Hønnen hun gælder om alt det hun ikke ved, og drømmen visner ud i uvished. På et lille projekt, der hedder En Aften i Danmark. Det er sådan et lille musikalsk foredrag, og det her var titelnummeret til den, En Aften
i stuen. Der sker så meget. Der sidder garanteret mange hjemme på en fladskærm lige nu, der burde være her. I sommer skrev jeg den her sang, der handler lidt om det at mødes med en gammel ven og sidde oppe i et sommerhus i Kulhuse, der ligger oppe i Nordsjælland, og sidde og fortælle en hel masse røverhistorier. Det kan man godt længes lidt efter i den her mørke tid, og den var jo nok et par måneder endnu, 3 måneder.